Så skal vi en tur i hegnet. Nej, nej for fanden. Ikke i hegnet. Der sætter jeg grænsen. Hvad er i hegnet? I hegnet? Det er de der to møgforkælede, pisseirriterende, hysteriske 40-årige kællinger. Lotte Svendsen og Mette Horn. Villa, Vose og hverdagssatire. Men det er jo banalt. Hvad er det, de vil? Jeg aner det ikke. Nej, men altså også i de her tider. De her tider, hvor vi hungrer efter politisk satire. Ligesom i 30'erne. Kjeld Abel. PH. PH. Vi savner PH. De to damer der, ikke? Ja. De tror kun, PH er en lampe. Nej, men det er jo så... Det er det. Vi slukker nogen. Ja, vi slukker. Sluk. Væk. Ja. Nej, vi bytter. Ja, vi gør. Gør vi ikke? Jo. Sådan. Ah, ja. Ah, ja. Ja.